Ja, jeg har lige sat Nørrebros beboeraktionsplade på. Nam. Og den blev indspillet i 1976, og jeg har været rundt på Nørrebro her, og Bent. Jeg er nødt til at sige et par ting her. Hele fotokassen, den har jeg vendt på hovedet, så vi får de 1200 bedste fotos, men i en stor rodeboks. Fordi jeg vil hellere sige noget om den sammenhæng, som jeg synes, der er. Vi kunne ikke blive enige om den film der, men jeg synes, det er lidt kedeligt, at vi ikke har nogen kontakt. Men sådan må det nu være, når vi ikke vil se det på samme måde. Lad mig sige det sådan. Og nu skal du høre her. Jeg vil prøve at fortælle, hvordan jeg har set det. Og jeg tror, at det vil provokere både dig og andre aktivister i NB fra dengang så meget, at så der vil komme andre bud på det, og så også en bedre opdeling af billederne. Og jeg havde et møde med Kim Benson Knudsen den anden dag. Og jeg håber, du kan koncentrere dig for det, jeg siger, på trods af, at billederne nu ruller her på filmen. Ellers så kan jeg trøste dig med, at det bliver sgu bedre, når det hele bliver ordnet lidt. Men jeg vil gerne have filmen færdig her inden 1. januar, sådan at vi to igen kan sludre lidt over telefonen. Uanset om vi er enige, og uanset om du kan lide det her. Men det kan også være, at du synes, det er så fucking træls, det jeg siger, at det kan være det samme. Det kan være, at alle NB'er siger det. Det får nu være. Under alle omstændigheder, så sagde Kim, at han synes, vi skulle lave en kronologi. Og det er jo selvfølgelig, fordi når vi gamle aktivister, vi mødes og synger og får en pilsner og så videre, så har vi svært ved at huske årstallene for de enkelte ting. Men jeg har jo læst alle generalforsamlingsreferaterne i NB, og der er 13, så vi holdt 13 generalforsamlinger, og hvert referat er på 50-100 sider, plus tilsluttende maskinskrift, og vældig godt formuleret, levende formuleret. Så hvis man vil læse disse sammenlagt, hvad bliver det, 800-900 sider plus, så har man et glimrende indblik, og spændende og velformuleret. Det er en hel bog i sig selv. Så derfor er ingen problemer i at få det overblik. Og det er jo sådan, at jeg har jo gjort det. Og jeg har også lavet papir om det, nogle af NB'erne har fået det gennem årene her. Men først og fremmest, så kan jeg bryste mig af, at det var mig, der skabte gennembruddet over for Rigsarkivet, så vores ting er gemt. Men så er alt også sagt. Jeg var jo ikke med fra starten. Jeg var jo ikke med til at grundlægge NB. Der var mange ting, jeg ikke kender ordentligt til, og kan tage æren for, hvis vi nu skal bruge det idiotiske udtryk. Men det var dig, der bragte de her ting på banen, Bent, ved at tale om, at en gravsten, altså, mindesten, sagde du, omkring den her film, og også den, du har lavet, den, der hedder Nogle huse i gaden. Det er jo ikke en mindesten. Jeg er så uenig med dig. Vi prøver på at skrive historien. Og det handler hverken om dig eller mig. Nu skal du høre her. Hvis man ser på NB's historie efter det, jeg har læst nu, så kan deler den sig ind i 3 hovedafsnit. Og det første, det er der, hvor NB grundlægges i 73. Og der er der ingen generalforsamlinger før 1,5 år efter. Men så efter et par år, så har organisationen så mange aktioner kørende, 10-12 store aktioner, Byggeren og Folkeshus og vedligeholdelseskampagnen, Sankt Josef Hospital, for at nævne nogen af Smedegade 12, som perioden slutter med, at den går over i en mere almen periode, hvor vi samtidig kan se, at det der boligforlig, hvor ejerlejligheder bliver sluppet løs, og det er den sang, vi hører her, Stop for ejerlejligheder. Det er meget voldsommere, det vil faktisk betyde, at der ikke er lejligheder mere. Det er vi nødt til at gå meget mere ind i. Og der er allerede nogen, der har startet Nørrebro-bevægelsen mod boligforliget, så der bliver vi NB hurtigt efter sin beslutning, bliver NB sekretariat og tager så initiativ til at stifte samarbejdsudvalget mod ejerlejligheder. Der er vi dybt inde. Og i den her periode, der er det kvartersgruppen, der er stærkest. Kvartersgruppen, som arbejder med Byggeren og Folkeshus, og de danner så i den midterste periode, hvor også samarbejdsudvalget mod ejerlejligheder bliver lavet i 75, der danner kvartersgruppen, eller tager initiativ til dannelsen af Firkantens Boldklub. Og også pensionistgruppen, som opstår i forlængelse af Smedegade-aktionen, hvor vi fik stoppet anpartslejligheder nede i Tømmergade. Og den lov blev lavet, hvor det ikke var lovligt mere.
Det var også der, hvor vi vandt Tømmergården, sådan så, at vi kunne have et centrum med en hel ejendom. Og på det tidspunkt havde NB også tvunget saneringsselskaber til at stille nogle 70 lejligheder til rådighed, så NB kunne køre genhusning af sine aktivister i boliggruppen. Og denne midterste periode har Jesper Langebæk kaldt den stærke periode. Jeg tror i hvert fald, det var den, han talte om, da vi var inde på Det Kongelige Bibliotek og så alle plakaterne for 5 år siden. Det er det møde, jeg kalder for Hankattemødet, hvor det egentlig er Martin Ditz, som siger, at det er den gruppe der, også med Jakob Duo, og det er hankattene. Og i hvert fald, det var meget hyggeligt. Og der sagde Jesper også, at vi er også nødt til at tage højde for, at der har været en form for, der har været en splittelse i NB, hvor et NB Tømmergade adskilte sig fra Blågårdsgade med sin linje. Og den historie må vi også fortælle. Deres historie må vi også fortælle. Og det er jo klart nok, at det er NB Tømmergades arkiv, som er kommet i Rigsarkivet. Det var også os, der fik lovgivningen igennem. Byfornyelsesloven i 83, og forinden da stop for ejerlejligheder i 79, og endelig vedtaget i 81. Disse vidtgående love var så indgribende, at der blev samlet underskrifter mod dem i Folketinget. Men de kom altså igennem. Og det var disse år, hvor Anker Jørgensen vandt 5 sejre i træk. Og det aller sidste, det var i og for sig, da han havde vundet 5. gang, at byfornyelsesloven gik igennem. Og i 83, i 82, juni 82, der gik byfornyelsesloven igennem sammen med lokalradioloven, som også NB har haft en finger i spillet med, i det Nørrebro Radio blev stiftet inden, og stadigvæk jo eksisterer i bedste velgående Nørrebro Radio. Og det har du jo, og Else, jo æren for, at det stadig eksisterer. Og Bjarne Vatkin, NB's stifter, var jo også aktiv gennem alle årene. Og du fortæller morsomt om, at han egentlig var modstander af, at NB også skulle lave radio, indtil han hørte, at Lipperne gik ind. Det er en sjov historie. Hvad fanden, sagde han til Anders Bording. Hvorfor sagde I ikke det med det samme? I hvert fald, den radio, den er jo meget levende i dag. Og det, som jeg gerne nu vil ind på efter den her hu-hej gennemgang, det er, at en lidt nærmere gennemgang af de store detaljer i NB's historie, fordi det er jo det, en kronologi må bestå af, som Kim Benson kalder på. Og når jeg har gjort det, så tror jeg, at det vil være klart, at det godt kan lade sig gøre. Og se, hvor at de tingene foregår, og så kan vi jo lave det lidt mere akademisk korrekt hen ad vejen. Vi er i hvert fald godt på vej, hvis vi begynder at pinde nogle hovedpunkter ud. Og allerede da Jesper Langebæk talte om den stærke periode, som så må være fra 75 til 77, så synes jeg, at der tegnede sig en mulighed for det, fordi der var noget rigtigt i den betragtning. Vi var utroligt aktive der fra 75 til 77, men i virkeligheden også fra i 78 og 79, hvor vi vinder stop for ejerlejligheder. Der er vi bare blevet meget færre, og vi må gøre tingene på nye måder, og vi danner den kæmpende højskole, som kører 28 uddannelseshold i at kæmpe på en ordentlig måde, uden at slå os med politiet og bruge samarbejdsskemaet og være konstruktiv og mange små redskaber, som NB udviklede. De gyldne regler, aktivistens gyldne regler osv. Og alt det er jo bevaret i dag, og også skemaet over vores egen historie på 4 sider, som blev lavet til aktionsskolingen i sin tid. Så Bent, jeg tror, at når nu at jeg er færdig her, så kan det være, at du alligevel måske vil høre det en ekstra gang og se filmen, og så overveje et svar. Og så kan vi jo se, hvad du mener om det, eller om du vil mene noget om det. Men det var som sagt min mening at gå ned i de store detaljer, og så egentlig lave et forarbejde til en kronologi. Og en kronologi er jo heller ikke noget helt bestemt givet på forhånd. Man kan jo tale meget om, hvordan tingene, hvad for nogle ting det er, der skal ske i den rækkefølge. Men jeg vil gerne have lov at sige, at det er altså ikke nær så uoverskueligt, som man gør det til.
Og det skyldes altså igen disse 13 grundige generalforsamlingsreferater, som er yderst levende skrevet og godt skrevet af forretningsudvalget gennem årene, og skulle være godt skrevet, for ellers så kunne disse vi ikke selv sidde og læse det i vores grupper, vi var jo almindelige mennesker. Almindelige unge mennesker, også nogle ældre mennesker. Det skulle være udtømmende, udførligt og velskrevet. Det skulle hverken være populært eller noget som helst. Det skulle være virkelig sagligt, og man forundres over, når man læser det, den høje kvalitet det har. Og det minder mig faktisk om sådan et tidsdokument som Oprør fra midten, som var jo en berømt analyse fra den tid. Også fordi den var velskrevet. Var det Ville Sørensen, der lavede den. Det er bare for at sige, at vi her har at gøre med noget, som er værd at læse. Og de første generalforsamlingsreferater, de er digitaliseret, for det har Arbejdermuseet gjort. Men vi mangler at digitalisere de sidste, som altså ligger i Rigsarkivet, og det vil tage nogle timer at stå og køre det igennem maskinen. Men ellers, indtil da kan man sidde og læse det derinde. Den kronologi, den vil være påvirket af, hvad man synes, der er i sidste ende noget. Og jeg synes, at noget af det vigtigste NB noget, det var, at vi aldrig fik en form for terror, og vi fik aldrig en form for panik over forholdene herhjemme. Og det var jo en tid, hvor Vietnamkrig og arbejdsløshed i 70'erne, og så kom neutronbomben og oprustning, kold krig og øst og vest. Men tingene kørte på en utrolig organiseret måde i Danmark, og det betød også, at vi havde jo taget den vigtige beslutning om, at vi ikke ville have atomkraft. Det var jo Tvindmøllen først og fremmest, der snurrede der lige inden, og inden vi skulle have besluttet Gyllingnæs-værket, skulle op i Folketinget, og så blev det udsat, og så rent faktisk så kom ulykken på 3 Mile Island i USA inden, så resultatet var, at det blev udsat igen, og til sidst så var der jo også indset, at det var meget, meget problematisk at have atomkraft. Så det var en tid med meget store, vigtige, langtrækkende beslutninger, og NB's del i det var i langt hen ad vejen, at vi ikke fik udstykket de sociale boligselskaber, fordi det var det, der var ved at ske, og det var det, der var på vej. Man nåede at udstykke en tredjedel af det private, eller hvad jeg er ikke helt klar over, hvor meget man nåede, men vi har også en stor lejlighedsmasse i dag, og vi fik en byfornyelseslov, som gjorde, at karréerne kunne på organiseret vis kunne laves om, og så sådan, at der blev plads til karréanlæg og haver inde bagved. Og så vidt jeg ved, er Danmark temmelig enestående på det her område, at vi alle disse bymidter har en masse haver inde i karréerne. Og denne iøjnefaldende forbedring, som kunne lade sig gøre, fordi det hele ikke var udstykket, som kunne lade sig gøre, fordi at hvis du har en ejendom med ene lejere, så kan du nemt forhandle en lokalplan, når det er kommunen. Hvorimod hvis du har en ejendom med 48 lejere, 4 opgange med 12 i hver, 48 ejere, så er det meget mere kompliceret. Denne lovgivning har, så vidt jeg ved, været noget af det bedste, vi nåede. Og der var jo en lang kamp med, hvor vi sad næsten på knæerne af Boligministeriets egne folk, og som man ser af de her billeder, også sammen med boligminister Erling Olsen selv, for at få disse ting ordentligt igennem, og byfornyelsesskemaet, som du selv står og peger på Aalborg-foredraget i 2011, der, når det billede kommer op. Byfornyelsesskema, som blev udviklet sammen med Boligministeriets folk og hele samarbejdsudvalget om byfornyelse, som kvartersgruppen var initiativtager til i udgangspunktet, og som blev til en nærmest vel også landsdækkende ligesom samarbejdsudvalg med lejligheder, som kom til at eksistere i 10-12 byer. Det var en stor bevægelse. En fredelig bevægelse, som aldrig slogs med politiet, som lærte tingene, og i sidste ende via den kæmpende højskole. Det var NB's rolle vigtigst set for mig at se, at vi bidrog til den her fredelige udvikling af venstrefløjen, som også da muren faldt, førte til, at man dannede Enhedslisten, som var et konglomerat af forskellige partier, men som kørte ligesom NB uden en formand.
Det er selvfølgelig noget af en påstand, men den vil jeg godt stå på mål for. Jeg synes, at Enhedslisten er alt andet lige været med til at stå på mål for mange af de reformer, som den tid dengang den skabte. Og det var jo det, der som også gør, at vi økologisk og vindkraftmæssigt og så videre stadigvæk spiller en rolle. Men nu skal man passe på med at tage for store ord i sin mund. Det drejer sig her om NB's rolle, og da den er så ukendt, så må man jo sige, at det jeg her sidder og siger, det vil langt hen ad vejen være lyde som påstande, men på den anden side, så når man dykker ned i sådan noget som aktivistens gyldne regler, og ser hvor fantasifuldt det er, den enkelte er uden tvivl klog, men gruppens viden skal stå i en bog. Sig aldrig mere i en telefon, end du vil sige i den nærmeste politistation. Brug dine grupper, det er derfor de er der. De vil sikre dig mod isolationistiske smerter, og så videre. Når man begynder at betragte det, så er jeg overbevist om, så vil man godt kunne se, jamen hold da op, mand. Det har vi nogle unge mennesker, som prøver at gøre en forskel. Derfor er jeg egentlig tryg ved at lave den her hurtige film, som bare er en foreløbig dokumentar. Fordi der findes visse historiske film, som er decideret svære at lave. Jeg er selv i gang med en om Tordenskjold i øjeblikket. Og han vandt jo 9 store sejre. Og hvad en helt er, og hvad et pjok er, det er hovedlinjen, men man kan ikke på en dag lave den slags. Nu går jeg ind i noget, som jeg synes er lidt sikkert vil være nyt for mange NB'er, men det er fordi, at jeg skal jo også komme med noget, som er det, som jeg vil være sikker på kommer med, fordi vi har forskellige opfattelser, selvfølgelig, af hvordan det her det gik. For vi spredtes lidt efter 83, måske allerede efter 79, men indtil da var vi overordentligt samlet, og vi er også begyndt at samles igen, men nu er vi blevet lidt hvidhåret, og så er det lidt svært lige at komme over det. Men jeg vil så lige sige et par ord om nogle ting, som jeg selv mener har været glemt, fordi at ikke alle iagttog det. En af tingene, som er meget vigtig, har jeg lige nævnt. Vi dannede en højskole i sidste fase. Det var den, som var med til at sikre, at vi ikke gik i stå, selvom vi pludselig ikke længere var 70 heltidsaktivister i sorte firkant, men kun 15 eller sådan noget. Rigtig mange var jo kommet i arbejde, og rigtig mange var kommet i familie, havde jeg sagt, også i lære eller under uddannelse, eller havde fået børn, og kunne kun være halvtidsaktivister. Pludselig var der nogen, der havde taget initiativer, jeg tror også, det var skolingsgruppen, for det står faktisk, lige præcis den beslutning står ikke i generalforsamlingsreferatet, der i oktober 78. Tværtimod. Men i januar oktober 77 mener, der står det ikke. Men januar 1978, der pludselig er den i gang med hold 1, og som sagt kommer der 28 hold i løbet af 78 og 79, hvor de kom fra hele landet og fra København, og så gik de på kursus, og der var også nogle beboere fra kvarteret, og et kursus varede 14 dage, man prøvede at lave aktioner, man prøvede at lave opvarmning, man sang, og man var sammen med nogle NB'er, som var taget ud af basisgrupperne. NB havde jo 10 basisgrupper, som var der, hvor man læste NB's interne blad, nyeste beretninger, som på det her tidspunkt var blevet til et bånd. Så vi lavede et nyt radioavisbånd. Ja, det var nærmest ligesom orientering på P1. Altså det var en halv til en hel times om, hvad der var sket i ugen, og hvad grupperne gerne skulle diskutere. Det var noget, forretningsudvalget lavede uge for uge efter sine diskussioner, og disse 150 bånd er og de cirka 45 plakater fra perioden, at det er en vigtig del af det, som vi selv har, som Rigsarkivet altså ikke har. De ligger her hos mig, sammen med en hel del skriftlige dokumenter, som jeg viste sidste år ved besigtigelsen inde på Det Kongelige Bibliotek. Der er nogle løbesedler og andre ting, men først og fremmest altså plakaterne og de 150 kassettebånd. Og der er disse ting
nu tager jeg vist tråden her. Disse ting omtaler ikke den kæmpende højskole. Der var den. De omtaler ikke den kæmpende højskole som beslutning, men den er der bare pludselig. Og det skal ses i lyset af, at vi havde brug for hullelukker. Der opstod huller i organisationens arbejde på grund af, at vi var færre. Og derfor opfandt vi også det, vi kaldte for bindeled. Det var det, som de der generalforsamlinger på det tidspunkt ledte meget intenst efter bindeled. Hvem samler de varme lorter op, når kvartersgruppen, eller SME-gruppen, eller stilladsgruppen, eller kontorgruppen, eller en af de andre basisgrupper ikke gjorde det. Og der opfandt vi så noget, der vi kaldte MOMS, morgenmødesekretariat, og der kom også noget, som hed sommeroffensiv sekretariat. Det hed så SOFUS, sommeroffensiv, eller SOFUS. Det blev sådan begreber, fordi det var sådan nogle babu, men de mødtes hver morgen, og så samlede op, fordi der var for få til at sikre de der ting, og så måtte det ikke falde noget på gulvet af det, vi havde gang i, fordi så ville man rundt omkring ryste på hovedet af os. Men faktum var, at vi havde svært ved at leve op til alt det, fordi vi også var sekretariat på landsplan, og vi havde fra slutningen af 77 den opgave at vælte den nydannede SV-regering, fordi den havde standset reformerne. Så vi havde en stor offensiv i gang for at prøve at koordinere på både venstrefløjen, men også de partier, mange partier på højrefløjen, som stod uden for SV, nemlig Retsforbundet og Kristeligt Folkeparti og Radikale. Dem holdt vi også møder med på det tidspunkt. Sådan så, at SV-regeringen kun kom til at vare 15 måneder, så faldt den, og det var her, hvor vi havde kørt kampagnen for at stoppe fra, brug dog folketingsflertallet, at der var et flertal mod ejerlejlighedsudstykningen. Og det blev så taget i brug umiddelbart efter, at SV-regeringen faldt den 23. oktober 1979. Og der skete der faktisk det dagen efter, at boligminister Erling Olsen havde ringet til os og sagde, det var faktisk mig, der tog telefonen, fordi vi skulle have offentlig møde på Åbolvarden 45 om det, der hed Spøgelseshuset, og der skulle han sige noget, og han sagde, at han havde en rigtig god undskyldning. Og det var, at han skulle være med til at lave en pakke, som vi nok ikke kunne lide hele indholdet af, men der ville være stof for ejerlejligheder. Og så fik han øjeblikkeligt fri til det. Og vores møde derovre blev en lille fest. Det var bare for at sige, at denne kæmpende højskole var sådan en vigtig brik, som man godt kan høre her. Jeg kan faktisk godt fortælle lidt om den. Og det var mange NB'er, der ikke opdagede så meget, fordi den var ikke en basisgruppe, denne kæmpende højskole. Den fungerede sådan, så den støttede op om basisgrupperne, som havde jo planlægningen. Så de her 14 dage, så kørte de noget sammen med kvartersgruppen, og de her 14 dage, så kørte de noget sammen med SME-gruppen, på samarbejdsudvalg mod ejerlejlighed, NB's gruppe her, som ofte havde brug for støtte til de mange aktiviteter. Og så var det så forretningsudvalget, som planlagde nærmere dens arbejde, og det lukkede en masse huller og gav en masse aktivitet i en periode, hvor vi egentlig ikke var så mange til at lave det. Og derfor nævner jeg det her, at mange NB'er, som måtte se den her film her, ikke helt opdagede, hvad vi her havde med at gøre. Men det spillede en rolle. Og ja, der var en ting mere, som spillede en rolle i den her tid, nemlig at vi begyndte at se forskelligt på ting. Vi oplevede en forskellighed, grænsende til fjendtlighed, i hvert fald meget skeptisk rolle i noget af kvarteret af vores folk, som var tidligere heltidsaktivister og blev halvtidsaktivister. Og det var som om, at folk, det de følte var, at folk i kvarteret ikke helt forstod, hvad det var, NB havde gang i. Og det observerede faktisk NB's forretningsudvalg allerede i begyndelsen af 77, og på den første generalforsamling, og på den anden generalforsamling, som sagt her, hvor vi som
hvor vi kunne se, at vi var nødt til at vælte den SV-regering, der var dannet, hvis vi ville have stop for ejerlejligheder og løs på tingene. Fordi det var jo, Venstre var jo for ejerlejligheder. Altså, det var der ikke helt forståelse for, at vi, og der, meget af det der skete med SV, betød jo, at de andre partierne, især på venstrefløjen, gav lidt op over for, hvordan, og NB havde kontakter, massevis af kontakter, især via pensionistgruppen ind i Kristelig Folkeparti, men også i Retsforbundet, for der var folk fra Retsforbundet med i NB, for eksempel Inge Kaj, og vi havde også medlemmer af de radikale, som var medlemmer af NB. Vi havde borgerlige medlemmer, som deltog både i vores aktioner og besættelser, fordi de syntes, at det var rasende vigtigt. Så vi havde nogle muligheder, som man ikke havde på venstrefløjen, og sådan set heller ikke på højrefløjen. Og vi sad jo med langtidsplanlægning og så videre, hvor vi også regnede de store boligorganisationer og fagorganisationer ind i det, vi prøvede at lave vores kampagner. Så vi opgav jo ikke, men der var mange i kvarteret, som syntes, at NB var blevet optaget af de store linjer. Det er meget vigtigt, det her. Det kunne man jo egentlig også godt sige, vi var. Og nogle af os var jo ikke vokset op i kvarteret, og dig, Bent, du er en af de få, der faktisk er oppe i Bakkesensgade, hvor du havde din barndom. Men mange af os, vi kom jo udefra, og rigtig mange havde været gennem Tvind, og mange kom fra andre dele af landet i de år der. Så vi var bare endt med at blive boligaktivister, ikke sandt? Fordi vi i udgangspunktet måske bare havde manglet sted at bo, og så hvor uretfærdigt det var. Så der kunne godt opstå sådan nogle spændinger mellem folk i kvarteret og så NB's aktivister, selvom der var en grundlæggende respekt, og allerede havde været det i begyndelsen af 73, da NB var startet, fordi NB havde startet med at tage fat på vedligeholdelse. Havde lært af tingene hen ad vejen. Havde udviklet de her ting, som gjorde, at vi var med i en masse karrégrupper, ude i hver eneste karré. Nej, ja, det var jo ikke i alle karréer, det ville være løgn at sige. Men en hel række af karréer, hvor folk som Birger og Martin Ditz og mange andre var med. Og det gjorde jo, at der også stod respekt om os, men man havde svært ved at se, hvad det var, NB havde gang i her, når det drejede sig om hele det, vi kaldte for udenrigsarbejdet. Men det var altså at prøve at lave en samling, så vi kunne få en lovgivning igennem, som stoppede den der og lavede en positiv boligpolitik. Det kan man jo godt forstå, hvis man sidder i en toværelses og ikke helt havde blik for. Desuden var der spørgsmål om man skulle drikke alkohol, eller man skulle ryge hash. Og det var så man lidt forskelligt på. Nogle var meget flippere, nogen var nok mere til den flaske, der nogen var til begge dele. Men det var jo en tid, hvor man tog sig en pibe. Det var jo ingen hemmelighed. Der var også nogen, der ikke gjorde det. Og der var nogen, som simpelthen ikke brød sig om det. Men dengang, der var der jo i hvert fald også fra NB's stifters side, nemlig Bjarne Vatkin, den holdning, at samfundet var så hårdt og så grimt, han har sagt, at man var nødt til at have noget at køre på. Og Bjarne nød jo stor autoritet, samtidig med, at han var en værre hissigprop, så han også trådte nogle over tæerne. Og han, selvom andre er parat til at fortælle hans historie, så vil jeg bare lige sige, at knægten der, han var jo den, som var fantastisk til at lave sine sange, og også sammen med os andre jo også, men som også havde gået i klasse med Kim Larsen ud på Nørrebro, og de to havde sunget om kap dengang, og faktisk var Bjarnes sange mere kendte på Nørrebro først, end Kims var. Vi har lige hørt Stop for ejerlejligheder, og vi kan lige prøve at høre lidt videre nu den næste. Det er Bolighegns sang. Det er mig, som man kalder hegn. Er du tilfreds, kan du skride, hvis ikke det politiet slås. Men hvad med den, der kun fik foragt? Ja, nogle tog æren, andre fik magt. Men hvad med dem, der kun fik foragt? Det er mig, der ejer de penge, der skal bruges til nye hjem. I banken har de stået længe, som
Bolignøden er nu slem. Teglværker har jeg skam også, og jorden har jeg længe haft. Så jeg er som ingen trosse. Jeg har ikke om nok at hente kraft. Jule to æren af Nørrebros Beboeraktions akustiske musikgruppe NAM kunne virkelig spille. Det var Grumløse og Nisse og andre. Og disse sange, de slog an i hele landet. Og sådan en som Enhedskab og Styrke findes jo stadigvæk i sangbøgerne på venstrefløjen og rundt omkring. Bjarne, han blev til sidst så slidt, så han også blev syg, og det endte med, at han måtte sendes på rekreation, hvad han ikke ville. Og så skete der på ny en deling lidt i vores organisation. Men der var stoppet for ejerlejlighed at komme igennem, og Bjarne kørte så videre, han har sagt, til enden med Nørrebros Beboeraktion og gemte tingene, sådan så de kunne ende på Rigsarkivet. Men det var han døde i 2008, og det har så været, at det var efter det, at tingene kom på Rigsarkivet. Og du, Bent, du har jo rent faktisk hovedæren sammen med Else for det, og du i sidste ende, vil jeg nok sige, er jo nok den, i det du løftede det fra loftet og ud ned i sammen med nogle flyttefolk, at det kunne komme på Rigsarkivet, men lad det nu det være. Så vil jeg sige, at Bjarne også skilte vandene til sidst der, og sådan er det jo ofte med folk, som gør en forskel. Og det var Bjarnes erfaringer, som gjorde, at NB havde nogle redskaber som samarbejdsskemaet og de principielle debatregler, som simpelthen gik ud på, at man prøver på at lytte til andre, og man prøver på at stille mål op for samtalen, man prøver på at drøfte ikke bare, hvad man vil nå, men også, hvad man skal tage højde for. Og først derefter går i detaljer med, hvordan man vil løse det, og hvad for nogle midler man har, og noget finpudsning. Og denne organiserede måde at anskue tingene på, når man samarbejder, det er stadigvæk noget, som NB'erne tænker tilbage på med forundringer, som de har lært noget af. Og jeg tror også, at sangene har haft mere betydning, end vi tror, fordi at det her med at synge ting, nogle tog æren, andre fik på, det er med et slag på hver stavelse. Det var noget, vi lærte. Det var noget, Bjarne kunne. For øvrigt også noget, Kim Larsen kunne. Og jeg synes, at det er, at på den måde, så var det meget synd, at der opstod denne, den her splid mellem nogle folk til sidst. Men som sagt var det svært at helt forstå, hvad NB havde gang i, så man skal heller ikke overdrive det. Sådan vil det nok tit være, når tingene kører stærkt. Og nu har jeg i virkeligheden også fortalt om den der historie om at løse det, som Jesper kaldte tingene i ikke den stærke periode, men den, der fulgte efter. Og derfor vil jeg nu tage fat på det, som jeg synes er en meget personlig iagttagelse, men som burde være en fælles iagttagelse. Det drejer sig om, at vi i sidste instans først får vores ting igennem i Folketinget, fordi vi får Kristelig Folkeparti til at gå i spidsen for det. Det var som sagt en situation, hvor Socialdemokratiet havde dannet en regering sammen med Venstre, og det låste for tingene. Og det betød, at udstykningen af ejerlejligheder der i 78-79 kørte derud med buller og brag. Og der havde vi møde med Kristelig Folkeparti, Arne Bjerregaard, og du var selv med, og Jan Madsen og mig. Og vi læste skriftstedet op fra Esajas ved, de der laver ulykkeslove og bringer enker og fader i armod. Og vi sang, fordi Aldomora var blevet skudt af de røde brigader nede i Italien. Vi sang for de gamle, som faldt. Er der nye overalt? De vil møde hver gang, der bliver kaldt. Og vi fortalte om den syndflod, der var skyllet ind over boligmarkedet.
Og hvordan folk faktisk sad og led i tomme ejendomme, hvor at man holdt dem tomme i lang tid for at presse alle ud. Og det var ikke svært for os at forklare, også fordi at Risa Am, altså Bjerregaards forgænger, havde været inde i kvarteret mange gange og besøgt pensionistgruppen og været rundt, og pensionistgruppens arbejde havde faktisk været i 3-4 år, startende med det, der skete nede i Smedegade, hvor vi fik stoppet af en partsloven i 75. Derfor så var der fra 75 til egentlig 79 et fast samarbejde der, men som jeg allerede har nævnt, så var der også radikale og retsforbundsfolk. Så det var helt realistisk, at vi havde adgang ind til borgerlige kræfter, og disse møder betød, at til sidst så gik Arne Bjerregaard ned i Folketingssalen, og så sagde han fra Kristelig Folkepartis vedkommende, at de ville have det flertal brugt, fordi at hvor skal folk bo, hvis det dårligste bliver udstykket? Skal de bo i papkasser? Og det kunne Anker Jørgensen ikke holde til, at blive kritiseret sådan fra højre side. Og hele hans bagland var jo, og derfor kom der et folketingsvalg. Og det folketingsvalg, det vandt han selv til sin store overraskelse. Sådan så, at der var dette flertal. Han vandt det, fordi det var faktisk en bred politik. Mærkeligt nok, så røg kommunisterne ud af Folketinget ved det valg. Og den var jo nok fordi, at i virkeligheden så tegnede Anker Jørgensen en ret progressiv politik. Men det var til hans egen overraskelse. Det var jo tydeligt. Der havde været så meget gang i aktiviteterne landet over. Hvor jeg vil hen med det her? Kristelig Folkeparti spillede en rolle, og dig, Bent, da vi blev uenige den aften, og vi har ikke snakket sammen, der kørte du løs på, at de flyttede sig, fordi de blev presset. Det er jeg ikke helt enig i. Og det var ikke kun det. Dengang jeg blev medlem af NB i sin tid i 75, der var det lige der, hvor Stengadebranden skete, og folk de hang i tagrenderne, indtil at de faldt ned og blev slået sig ihjel. 5 mennesker døde, og det stod vi og så på, og NB fik hurtigt skabt en brandsikringslov. Men der tog Bjarne Vatkin mig med over til præsten i Korsgade Kirke og snakkede med ham. Og han lavede jo mindegudstjeneste, det gjorde Pastor Bock, og jeg tror nok, at Bjarnes idé med at tage mig med var, at jeg havde fortalt, at jeg havde lavet undersøgelser om indre mission og grundtvigianismen, da jeg var på Tvind og havde kørt rundt i Bøvling og Vember og Ulfborg. Og Bjarne var selv religiøst interesseret i det, han jo var af jødisk afstamning. Hans familie var flygtet, eller rettere sagt nærmere blevet i København, da de andre var flygtet, men han kendte til denne, og han havde selv Bibelen stående, og det var også ham, der fandt disse skriftsteder fra Jesajas. Bjarne, han var dybest set en form for, han havde dyb forståelse for den slags ting. Men han var jo også en rod. I hvert fald har jeg sidenhen tænkt på, at han har jo set, at jeg havde en interesse i disse religiøse ting. Og det har jeg jo stadigvæk. Det interesserer mig levende. Den kristne kirkes betydning og afgørende betydning og voksende betydning rundt omkring i verden i dag. Det er meget vigtigt i mine øjne. Og så det er ikke kun Bjarne, der har læst de ting. Jeg har også læst Bibelen nogle gange. Det mener man må gøre. Og jeg tror allerede, hårene rejser sig på hovedet af dig. Men Bent, vi behøver jo ikke være enige om alting. Men vi bliver nødt til at respektere nogle ting. Jeg synes ikke, du har ret i, at vi bare pressede tingene igennem. Faktisk så synes jeg, at de kristelige fortjener kudo for den indsats, de gjorde. Det var ikke bare fordi, vi sad og hissede os op. Det er lige før, jeg synes, jeg har sagt nok om den sag. Fordi det
Men sagen er den, at vores møde med Kristelig Folkeparti, som jeg var inde på, hvor du var med, men du ikke vil huske ret meget, Jan kan slet ikke huske det. Ikke i hvert fald, hvad der skete ret meget, men det er kun kort beskrevet i vores ting. Så indtil det, jeg har fundet i hvert fald. Så indtil da, der må det jo holde sig til, men faktisk synes jeg, at jeg vil nævne disse ting, fordi jeg er bange for, at ingen andre nævner det. Jeg sad selv i forretningsudvalget i 4 perioder, men du sad der 5 perioder eller 6 perioder, og var den, der sad længst. Så vi er også nødt til at give vores viden videre af det, vi havde fra det tidspunkt. Nu vil jeg lige sætte lidt mere musik på, og så i virkeligheden tage en dyb indånding. Det her, det er Boligaktion 76 sangen. Lejen er nu steget nok, det kan vi ikke klare. Vi har fået nok et chok, nu må vi også forsvare. Det er faktisk ganske klart, at noget er i gære. Vi må samles i en fart, for det er kampens lære. Boliglovgivningen er helt på tværs. Logikken er svær at finde. Gå ind i Boligaktion 76, så vi sammen kampen kan vinde. Lejen må nu fryses fast, den linje må vi køre. Truslerne, der kom i hast, de skaffer egen øre. Lejer som begreb, det virker mere end poppet. Det er dog en gammel krig, det må vi straks have stoppet. Boliglovgivningen er helt på tværs. Logikken er svær at finde. Gå ind i Boligaktion 76, så vi sammen kampen kan vinde. Jorden er der penge i, at der bliver stadig flere. Stop nu dette svineri, at man kan spekulere. Boliger, de er for få, især for dem, der venter. Byg nu så det kan forslå for lærlinge og studenter. Boliglovgivning. Det her, det var sådan en fagforeningssang. Det var en gave til... Nej, det var faktisk Egenskab og Styrke, der var en gave. Det er en anden sang, som var en gave til fagbevægelsen. Logikken er svær at finde. Gå ind i Boligaktion 76, så vi sammen kampen kan vinde. Truslerne de rammer os, og vi må sammen kæmpe. Lad os vise klart, hvor trods os kan man aldrig dæmpe. Vores rammer kender du, de kan måske suppleres. Det er dog på tide nu, at alle indrulleres. Boliglovgivningen er helt på tværs. Logikken er svær at finde. Gå ind i Boligaktion 76, så vi sammen kampen kan vinde. Boliglovgivningen er helt på tværs. Logikken er svær at finde. Gå ind i Boligaktion 76, så vi sammen kampen kan vinde. Ja, altså... Der er jo ingen tvivl om, at sådan nogle sange her, de kunne bruges. Og vi har stadigvæk sangbogen med 70 sange i fra den tid, og ja, 2/3 er nogen, halvdelen er nogen, som NB har lavet. I midlertid, jeg har givet et rids på den måde her, som jeg kunne se, og stadigvæk mangler der en form for kronologi, så måske skulle jeg på ny gøre det, men prøv at gøre det baglæns. Her i 2023, der har vi fejret et 50 år, og vi har sunget på Blågårds Plads, og så var vi inde og få en øl inde på Kroteket. Og der havde jeg min gode kollega i mit band, som hedder Rødder von Klodder med Tordenskjold og de modige fugle, Anders Erik Jessen med, som Anders, han er en glimrende guitarist, og vi hyggede os sammen med NB'erne,
Og så har vi så haft 40-året for Laurines besættelse af en social bolig. Det har vi haft i... nu kører den her grammofon sin egen linje. Det her har vi haft inde i Murgården. Og Laurine, hun besatte jo sin bolig i 75 og beholdt den besat i 3 år, indtil at vi fik den sociale genhusningssikring. Det var en berømt aktion, som også var den, som beskrives på Rigsarkivets hjemmeside om Nørrebros beboeraktion, som måske den mest iøjnefaldende og vigtigste aktion NB lavede. Vi havde også en sjov dag nede på Blågårdsplads, for så skal vi lige 7-8 år tilbage. Det var en af aktivisterne, som var fyldte 60 år, og som gav øl. Det var forresten en lang fyr på 2 meter op fra Aalborg. Men først og fremmest så sang vi en masse af NB sange, som vi havde øvet, Grumløse og Anders, Thomas Pendrup og jeg, og som vi så spillede for til der, og på en dejlig dag, som du, Bent, lavede en radioudsendelse fra, og du interviewede også Christian Jensen. Forinden havde vi været til en fantastisk 3x60 års fødselsdag med Jesper og nu skal jeg nævne faktisk, var det Jan Brede? Nej, det er sjovt nok, jeg nogle gange kører lidt rundt i det, men det var alle tiders fest. Og den har vi optagelser fra, og forskellige taler, der blev holdt, og en glimrende tale af Martin Dietz, og en glimrende tale af andre, som på den måde også var en vigtig første samling af os efter mange år, hvor vi ikke havde set hinanden. På det tidspunkt havde vi imidlertid allerede haft et gennembrud i 2011, i det vi efter Bjarnes død havde forsøgt, Elsa og Bent og jeg, at finde en løsning på, hvor vi kunne anbringe arkivet, siden at det var blevet kørt på Boxit, da Bjarnes lejlighed var tømt, Bjarne Watkins. Og der var det så lykkedes til sidst at få, at det viste sig, at Rigsarkivet var kendte til NB's indsats og fandt den vigtig, og jeg har nogle fine breve sammen til Rigsarkivets ledere. Og vi havde, du og jeg, nogle fantastiske tid der, hvor vi fik stillet et mægtigt stort lokale til rådighed til at sortere det der. Og vi gik i gang. Det var et helt flyttelæs. Og her er vi altså tilbage i 2011. Og jeg boede jo i Aalborg, så det var sådan set dig, der kom til først og fremmest at stå. Og du fik faktisk nogle vigtige ting løst i det, du fik taget, som jeg husker det, lavet de mest organisatoriske ting og generalforsamlingsting og sådan noget, ind i et særligt rum. Men til sidst så måtte vi give op og bede Rigsarkivet, og de satte så 6 mand på i 3 måneder, og så blev NB's arkiv genskabt. Så det var meget smukt. Og det vil så sige, at det ligger organiseret på samme måde, som NB var organiseret, fordi de fik også, altså jeg har skrevet til dem, hvordan det var bygget op, NB's med kvartersgrupper og generalforsamling og alt det der, så de byggede det op, sådan som det var, ud fra alle disse kasser, og i det de smidte dubletterne væk. Så der kun var en af hver ting, og det er jo 1000 pressemeddelelser, det er 1000 fotos, det er 1000 løbesedler, det er en kæmpe materiale simpelthen. Men det er fuldstændig velordnet, og det kan man så gå ind og så se, og så man kan ikke låne det hjem, men man kan se det hele inde på Rigsarkivet, når man er oprettet som bruger, og det er meget systematisk. Og så får man det ind på sin egen plads, og sådan foregår det. Og det har både jeg prøvet, og du har prøvet, og Elsa har prøvet, og andre. Det var 2011, så går vi lidt tilbage. Jeg glemte lige at nævne, at vi flere gange har været ude hos Lisbeth og Chrisser. Og det har været meget hyggeligt og nyttigt, fordi vi både har sunget og gået ture og set hinanden, men også nogle gange kunne iagttage, hvor vores behov var, og blandt andet så holdt Iben mig en tale om Fredensgadeaktionen, som jo lå så langt tilbage, at mange af os ikke kunne huske det, men det var meget levende. Så det er noget af det kan jeg ikke selv fortælle i detaljer om,
Men der må vi have Iben og Jesper Langbæk ind. Desværre har vi jo ikke Jan Brede mere. Der må vi på den måde have... Men jeg vil bare sige, at Fredensgade-aktionen jo var i hvert fald en ting, som tydeligvis gjorde, at NB fik stor selvtillid, fordi det lykkedes at stoppe gadegennembruddet, som skulle have skabt en motorvej helt ind i midten af København. Og på sjov vis ved, at man lavede det gedemarked på Fredensbro, som betød, at trafikken stoppede, og NB kørte en bus fuld tossede christianitter ind på broen, så politiet var ved at de måtte give helt op, fordi NB sagde til dem, at jamen, altså, vi er færdige om 1,5 time, og politiet kunne ikke løse det på det kaos der. Og det var, så de gav 1,5 time, og så det var jo en stor erfaring, og det var sjovt at høre om, som når Iben fortalte det. Så derfor, det er en af disse ting, som de første 12 måneder lærte af, de første år i NB lærte af. Går vi så lidt længere tilbage, lad mig nu tænke mig om. I 2008 døde Bjarne, og der var nok en del år, hvor vi ikke så meget til hinanden. Ikke så sådan i hvert fald i 0'erne og 90'erne. Så var der jo nogen, der boede inde på Nørrebro, som hele tiden så noget til hinanden. Der var også nogen, som tog på ferie sammen en gang imellem. Men jeg tror nok, at jeg har fortalt lidt, hvordan det kom til at hænge sammen til sidst. Nu her, hvor vi er lidt oppe i årene. Og i det, jeg skal vel fortsætte den her baglæns gennemgang, så skal jeg jo ned til 83, hvor at der bliver holdt en brugerkonference på baggrund af den gennemførte byfornyelseslov, som var gennemført året i forvejen. Og der er der stadigvæk så meget gang i det affældige NB, at Bjarne og Lene Bjørn faktisk får overladt en vigtig sekretariatsopgave i den her Boligselskabernes Landsforenings byfornyelseskonference, for NB har alle kontakterne. Det siger jo noget om den autoritet, vi havde opnået, selvom vi var sådan en lidt langhåret og flippet bevægelse, at de havde brug for os, og man havde brug for hinanden, og der var de første erfaringer gjort. Og Bent, du har jo lavet en film, som hedder Nogle huse i gaden, som sagt, hvor du også interviewer Else Brink Laursen, som er vældig godt inde i, hvordan man i det videre arbejdede med byfornyelse og beboerindflydelse og organiserede folk i ejendommene, der hvor man satte ind med moderniseringer og forbedringer og alle de vanskeligheder. Det er et godt interview, og det var jo noget film, du lavede i 90'erne, og du lavede så en forlængelse af det 15 år efter, så der ligger denne samlede film, som hedder Nogle huse, som faktisk hedder Sort Firkant i sin endelige form. Og hvor den blev godkendt eller premieret som dokumentarfilm, sådan så man kan se Sort Firkant på nettet. Jeg synes, at det her i 83, denne brugerkonference, nok var det sidste pip fra NB, før det hele gik over i Nørrebro Radio og alle de andre ting, som folk ellers var med i. Men der var nogle ture rundt i landet med teater. På det tidspunkt havde jeg forladt NB, for jeg rejste i slutningen af 79 sammen med Ida, og vi flyttede til Jylland. Jeg meldte mig ud. Vi meldte os ud. Men der var nogle ture rundt i landet med stadigvæk med teater om sommeren, og derfor man havde nok hørt rundt omkring i de forskellige byer der, Odense og Esbjerg, hvor man havde Midtbyens boligaktioner, og Aalborg, hvor man havde samarbejdsudvalg med Aarhus ikke mindst, hvor man havde virkelig aktive grupper, og Helsingør, Struer, Kolding,
Randers, alle disse steder havde man små NB'er. Der havde man opdaget, at der var knas i den over i NB. Man var fuldt levende med i det. Men, altså, om Bjarne havde flippet ud og sådan noget. Ikke? Det var jo sjovt, ikke? Ja, det var ikke, det var sjovt, men det var interessant. Men de vidste jo også godt, at vi var bare mennesker. Men NB havde jo været sekretariat og havde også haft denne kæmpende højskole, og disse byer havde modtaget referater fra vores generalforsamlinger. I hvert fald sammendrag af det, som de levende fulgte med i. Og også hvordan vi indrettede vores kollektiv, hvis man kan kalde det sådan. Vi havde jo spisegrupper, og det har jeg ikke været inde på endnu. Men vi havde noget, vi kaldte boko-grupper, sådan så at vi spiste sammen om aftenen, og i de større lejligheder, vi havde flest af os boede i toværelses, men dem, der havde treværelses, de lagde ligesom hus til, at vi kunne mødes der, og så 10 af gangen, eller noget i en retning at spise, og den slags spisegrupper havde vi jo en række af, og det var jo en interessant måde at leve sammen på inde i byerne, og gjorde, at vi fik noget ordentligt at æde, rent udsagt. Det er en historie for sig. Jeg ser, hvor jeg når at komme ind på den. Men det hørte man om rundt omkring i byerne stadigvæk, på det tidspunkt, hvor som sagt NB var gået lidt i stå, og vi nåede til 81-82. Der var jo stadigvæk også noget at reparere på grund af byggerslag omkring byggeren, hvor NB ikke havde været i stand til at dæmme op for sådan en stor og rent udsagt ødelæggende kamp, som ikke førte nogen steder hen. Og der gjorde Bjarne og Lene Bjørn og andre en stor indsats for at skabe samling i kvarteret bagefter og undgå, at gemytterne gik for langt. Det var der i 81-82. Det kan jeg se ud af avisudklippene, men jeg var som sagt væk fra kvarteret og var i gang med arbejdsløshedsarbejde oppe i Aalborg. Og andre ting. Fredsarbejde var begyndt, ligesom andre var i gang med. Og mit job og hvad vi ellers havde. Og der var tingene stærkt præget af den store kamp omkring den her byggelegeplads. NB havde forsøgt at få en anden legeplads op på Kapelvej. Jeg har lige været rundt, som sagt, og gået tur. Og opdaget, at der ligger faktisk en legeplads deroppe på Kapelvej nu. Men i hvert fald, det var jo endt med, at der var kommet socialt boligbyggeri inde i firkanten, og også meget socialt boligbyggeri. Og det havde været NB's linje. Det skulle være til at betale for. Det skulle være noget, der kunne betale til almindelige mennesker, og det er vist også en lille smule unikt. Måske kunne man have bevaret lidt mere af det gamle. Det sagde Kim i hvert fald her den anden dag, da jeg snakker med ham. At der set i bagklogskabens lys, men sådan var det. Og hvis vi går ind i 79, så var det jo, at vi i virkeligheden, som jeg nævnte, havde den kæmpende højskole, og vi havde i kvarteret en vældig livlig også kvartersliv, hvor Firkantens Boldklub spillede en meget positiv rolle, og andre organisationer. Men NB havde problemer. Og jeg har været inde på en del af det. Så måske skal jeg jeg bliver nødt til at sige, at eksistensen af et stort lydmateriale fra denne sidste periode er et uløst problem. Der ligger 150 kassettebånd. Og jeg var selv med til at tage beslutning om, at vi ville ikke blive ved med at udsende et ugeblad, fordi det var til sidst på 12 sider, hvor grupperne skulle sidde og læse 12-15 sider. Det var man for træt til, og derfor havde vi som sagt kørt med over på kassettebånd. Og disse kassettebåndsudsendelser, som også er fra generalforsamlingerne, de er så fyldt med liv og stemning og sange. Måske også lidt irriterende en gang imellem. Det skal jeg ikke udelukke. Men jeg er ikke i tvivl om, at når man åbner den æske, så vil man få utrolig meget ud af det. Og en af de ting, som jeg forbigik i den her baglands gennemgang, det er, at for 4 år siden,
der fik vi disse kassettebånd op af kælderen ude ved Nørrebro Radios arkiv, og så tog Thomas Pendrup og jeg fat på at lave en oversigt over de 150 bånd. Og båndene kom for øvrigt hjem til mig at ligge, hvor de er nu. Og det er et hul, at vi ikke har fået det digitaliseret eller gennemhørt, men det kan vi jo løse. I midlertid er det vigtigt for mig her at nævne, at det er en grund som, at de er her. Og Bent, hvordan du indvender og drejer det, så det er vigtigt, hvordan vi behandler de ting, som er uden for Rigsarkivet. Selvfølgelig var det vigtigt, at vi fik alle de ting ind og ligge, som nu ligger der og ordnet, så man kan se hele NB's eftertiden kan se, men det er også vigtigt det, som er uden for Rigsarkivet. Plakaterne, båndene, de vigtigste skemaer og løbesedler og ting. Fordi man kan ikke lave udstillinger med det, der er på Rigsarkivet. Man må gerne affotografere det, så man kan selvfølgelig godt lave udstillinger. Men det andet, det er ligesom fysiske materialer. Og det er egentlig lidt mit spørgsmål med den her film. Hvad gør vi, når Otto han stiller træskoene? Og jeg er indstillet på at testamentere det til en person, men ikke til en gruppe. Og der er nogen, der har sagt, hvem tilhører plakaterne? Det tilhører alle. Nej, det tilhører mig. Jeg vil ikke sige, at båndene tilhører mig. Men grunden til, at vi fik det på Rigsarkivet, det var, at til sidst så opgav Bent og Else, og så fordi Københavns Museum ikke ville overtage vores ting, og andre, så hvorefter jeg sagde, at hvis jeg kunne sige, at det tilhører mig, så vil jeg prøve det her. Og det det kan vi godt, sagde du, Bent. Og så skrev jeg til Rigsarkivet, og da de kunne se, at NB's materialer nu var min ejendom, jeg er godt klar over, at hårene rejser sig på hovedet af alle de gamle NB'er, når jeg siger det her. Men for museumsverdens vedkommende, så er ejendomsspørgsmålet, det er altså ret vigtigt, og det er jo en overdragelse. Og vi var inde og skrive under på, at nu til sidst, der er meget Bent, at nu gav vi som arkivskaber, vi har status af arkivskaber i Rigsarkivet, Bent, du og jeg. Nu gav vi tilladelse til, at det var dem, der rådede over det. Og vi gav også tilladelse til, at forskning kunne ske med det samme. Der er nogen, der betinger sig, at det først er om 20 år, men unge mennesker, der giver til at forske i vores historie, de kan straks gå i gang. Så det var derfor, at det med, hvem det tilhørte, det var vigtigt, fordi ellers kunne man ikke udarbejde disse juridiske dokumenter. Vi var ikke samlet os NB'er. Så uanset om man kan lide det eller ej, så den samling, der findes uden for Rigsarkivet i dag, den har en ejer, og han hedder Otto, og han lever ikke evigt, og han giver den ikke videre til en gruppe, han giver den videre til en person, fordi en gruppe kan ikke varetage det her. Så det er lidt vigtigt. Hvis det derimod er en person, så kan det i sidste ende overgives til Rigsarkivet, i tilfælde af, at man ikke kan klare det. Det vil jo være næstbedst. Men det bedste er jo, at der sker levende aktiviteter med ting, også uden for Rigsarkivet. Det er jo ikke hele løsningen. Så nu er den på plads. Nu er den ged barberet. Det er til eftertanke. Jeg fylder 70 i år, hvis I gerne vil vide det. Bum. Hvor langt er vi kommet? Vi er så småt ved at være nede i den stærke periode, hvor at vi egentlig har en masse store aktioner fra 75 til 77. Godsbanegade, Todesgade. Altså, der er så mange, så jeg næsten ikke kan nævne navnene her, fordi det kommer ikke til at sige ret meget, men vi var 70 heltidsaktivister, og vi havde fået ordnet det sådan, at vi havde basisgrupper, og de var alle de gamle, som
som blev halvtidsaktivister, de var stadigvæk med som på fuld tid, så det var en dejlig tid også, hvor at mange fik kærester i NB, og blev dannet små familier. Og glem alt om eftertidens løgne om den tid og gruppesex og ret meget røvning. Det var slet ikke, altså, hvis nogen var kærester, så blev det respekteret. Så der er en masse løgnehistorier. Eller også er det oppe på Strandvejen, den slags var. Det her, det var yderst, hvad jeg opfatter som ærebart, hvis man vil acceptere det udtryk. Jeg synes faktisk, det var en smuk tid. Og man bekymrer sig om hinanden, og man også prøvede på at se, om folk havde det godt ved at være der. Der findes ikke så mange skrevne ting om trivslen, men billederne, som hele tiden kører her, og som jeg som sagt håber ikke distraherer min fremstilling for mig, de viser jo, at vi levede sammen. Vi spillede og sang. Vi havde et dagligt liv. Vi drak mælk og spiste havregrød. Vi var stressede, vi var glade, vi dansede og lavede gadefester. Vi havde møder, generalforsamlinger. Erik Jørgensens billeder viste også, at vi tog på mange ferier sammen, men de er ikke med her. For vores private ferier, det ville være for vidt, men vi tog jo tit ud og til Portugal og andre steder. Vi var meget levende og unge. Går man så helt tilbage til den første periode, fra 73 til 75, der var der det hele som sagt præget af, at der var vi ikke så overbliksagtige. Det var ikke så meget de høje linjer, men det var fordi erfaringerne i mindre grad var gjort. Ganske vist var der jo nogen, der var kommet med nogle erfaringer ind i NB i udgangspunktet, som havde været med i slumstormerbevægelsen, som vel nok startede i slutningen af 60'erne, Hudegården, Sofiegården og alt det, men hvor man ikke havde nogen særlige erfaringer om, hvordan man undgik at komme galt afsted. Men da NB startede, så ville man jo prøve at lave noget, som havde lært af tidligere tider, som kunne gøre en forskel. Det kom det også til, som jeg synes, jeg redegør for. Og som Rigsarkivet jo også er anerkendte. Det kom det til. Og disse 2 første år, som jeg er ved at være nede til, 73 til 75, de havde i og for sig kun 10-12 aktioner, store aktioner, som hver for sig blev grundigt behandlet. Især den, der foregik nede i Bangersgade 2, som var sådan en rotterede ruin, som det blev kaldt, der ikke blev, som var ejeren bare havde liggende til spekulationsformål. Og den tog lang tid at løse, men den blev løst til sidst, og det var ligesom sådan en skolemodel, som NB til sidst lavede en grundig analyse af, hvordan det kunne være, at det lykkedes. Det var det, som generalforsamlingsreferaterne gik ud på. I langt højere grad end sådan en store linje. Men samtidig så er der andre ting, der sker i disse 2 år, som jeg er rigtig dårlig til at redegøre for. Og det vigtigste var måske, at man efterhånden skilte sig mere og mere ud fra hinanden, i det nogen synes, at NB var for praktisk og løsningspræget, og andre synes, at ville hellere være mere ideologisk og pege på en forskel til systemet, og det var det, der førte til det, der kaldes for opgør med liberalismen, set fra Tømmergaards side, og fra Blågårdsgadefolkenes side, at det var betonkommunister, eller hvad man påstod, eller i hvert fald pressen påstod, men det var vel snarere tale om, at man var på en traditionel arbejderbevægelsesgrund, og man syntes, at det skulle være en meget mere traditionel løsning, som det også blev. Den kamp var overstået, da jeg kom med, men den var netop overstået. Men til gengæld synes jeg, at vi er meget heldige i det, Kim
Benson Knudsen, som jeg var talt med den anden dag, har skrevet en bog allerede i 82 om det opgør. Meget levende og ungdommeligt bog, som vi har i vores kildepakke, som vi kalder den. Og kildepakken rummer en rigtig mange andre ting. Det er sådan et USB-stik med taler og sange og alt muligt, det hele samlet. Og den synes jeg faktisk er bog, den er fin. Og der er også et afsnit om det, striden med Bjarne der i slutningen af 79, som var måske mere problematisk i hvert fald at udgive, så Kim holdt det lidt for sig, men da vi havde lavet besigtigelsen inde på Det Kongelige Bibliotek, så overdrog han den til mig, og så sagde jeg, gør hvad du vil, og den var jo, den er så digital nu, så man kan læse det her tidsdokument, glimrende skreven. Så det var i og for sig en velbelyst, det er selvfølgelig også belyst i generalforsamlingsreferaterne, det her opgør, men jeg synes også, at vi har på anden vis. Og der, hver enkelt af de 10-12 store ting, der sker i disse første år, er i de allerede digitaliserede generalforsamlingsreferater. Så Jesper og Iben, når de lukker op, så kan de i hvert fald hurtigt rekapitulisere de her 2 år, som jeg ikke er 2-3 år, jeg ikke er så god til. Så nu tror jeg så småt, jeg er ved at nå igennem hele baduljen. Og så kan jeg jo så sætte den her på. Ja. Og det var i grunden ikke så. Det er den sidste sang. Lige vi kan betale. Vi gør sociale boliger sociale. For en bolig vi kan betale. Gør sociale boliger sociale. Yeah! Gør sociale boliger sociale. Det er godt med ren og luft. Nogle vil kalde det sund fornuft. Men vi er mange, der er fødte her. Og vi vil have den nu i vort kvarter. Og det der bygges op igen, det er ikke for dig, min ven. Lejen, den er alt for høj. Og finansieringen er sløj. Og for en bolig, vi kan betale. Gør sociale boliger sociale. For en bolig, vi kan betale. Gør sociale boliger sociale. Gør sociale boliger sociale. Byggeriet koster millioner. Finansieres gennem obligationer. 40% forsvinder bræt. Det er en ekstra boligskat. Så boligerne de er. Det må enhver kan du forstå. Det må lyde over sund og bælt. Vi vil ikke længere bo i telter for en bolig vi kan betale. Gør sociale boliger sociale. For en bolig vi kan betale. Gør sociale boliger sociale. Gør sociale boliger sociale. Vores løn, det er faktisk vores skøn. Når man skal bo ganske godt, uden at bo alt for flot. En ting er nu ganske klart, vi må have boliger i en fart. De skal bygges lige her, for de andre er der ikke mere. For en bolig vi kan betale. Gør sociale boliger sociale. For en bolig vi kan betale. Gør sociale boliger sociale. Gør sociale boliger sociale. Politikerne kan vi ikke tro. I dag og stor kan vi ikke bo. Vi vil gerne
en mægtig fart. Derfor må vi aldrig glemme, det er os, der skal bestemme. For en bolig vi kan betale, gør sociale boliger sociale. For en bolig vi kan betale, gør sociale boliger sociale. Gør sociale boliger sociale. Ja, så med det her, så vil jeg stoppe grammofonen. Og det her foredrag, det er til ende. Og ved du hvad, Bent? Hvis du er der stadigvæk, og der stadigvæk er nogle andre, så vil jeg bare sige, at du har altid været god til at sige tak til dem, der gjorde en indsats dengang. Ellers havde du ikke boet, hvor du boede nu, eller hvordan du nu siger det. Det har faktisk været rigtig godt. Det er også det værd. Mange af dem, der flyttede, de tænkte jo ikke så meget over den sagen, men det har du i for sig meget god udtryk. Og ja, det er jo positivt. Også selvom der var forskelligheder. Jeg håber, at jeg også har bidraget til, at nogle af de andre aktivister, herunder Jesper Langbæk, vil uddybe, at fordi der er nogle ting, som jeg ikke ved så meget om, herunder også i 80'erne og 90'erne, hvordan at det videre arbejde kørte i kvarteret ude på Københavnsplan, hvor NB'erne gjorde sig gældende, og hvor at blandt andet der blev oprettet bydelsråd, hvor Kim og Jesper spillede en vigtig rolle, og mange andre, Erik Jørgensen i kvarteret, og i det hele taget på den måde. I dag bor, jeg ved, Bent Erik over på Ærø, og har hans billeder, de er i høj grad med i den her serie. Og i det hele taget så har alle faktisk bidraget med nogle fantastiske ting. Så der er en masse, jeg ikke har fået nævnt, og jeg kunne godt nævne en masse navne på alle disse ting, der er med på billederne. Men nu har jeg jo bare tømt kassen ud i hovedet på jer, der sidder og siger filmen, så der er ikke andet at sige. Det beklages meget. Det kan være, at man er mere forvirret, end man har overblik, men så luk øjnene, og så prøv lige at høre det igen, og så ryst på hovedet, og så ring eller skriv, og så sig, du er ikke rigtig klog. Også. Det har du slet ikke fattet rigtigt. Altså, hvis du gør det, og siger, at jeg faktisk har misforstået, så vil jeg blive meget glad. For så kan det jo være, at det her bidrager til at rette op på noget. Godt nytår. Godt 2024.